Mig og Laura har lavet den her chokoladebar. Med kanelgifler i. Jeg skal prøve at taste den. Jeg kalder lige på de andre. Nå, skal vi prøve at knække den? Ja. Jeg tror, det bliver noget griseri. Jeg gør det. Okay. Er du klar? Det lidt ser se. lækkert ud. Så det smager godt. Ja. Nu har vi tilkaldt ekstra forstærkning. Knæk den over. Jeg er jo i gang, den er jo mega fedtet. I så den jo godt før. Det er kanelgifler og, hvad hedder det? Chokolade. Ja, det er udenpå. Ej, hvad er det? Ost. Er der ost i? Der er det der flødeost. Og lidt ekstra kanel og flormelis. Er I klar? Nu gider han ikke have den, fordi han ikke kan lide ost. Det er meget koldt. Men godt. Det smager lidt sjovt. Det smager ikke grimt, men er lidt special. Hvis vi skal prøve at lave en anden bar, hvad skal vi putte i? Kan I ikke skrive det i kommentarfeltet? Og så laver vi en anden bar. Nu har jeg jo købt formen, ikke? Så skal jeg også prøve. Rap, anebar. Rap. Ej, rabarber. Hindbær eller jordbær eller Det er æble. sådan en chokoladebar med sådan en rabarbergrød-agtig i. Eller sådan en æblekagebar. Ja, gammeldags æblekage-agtig. Ej, det gjorde du seriøst ikke. Hvor er du nederen, mand. Farvel! Skriv lige i kommentar. Husk at like videoen. Om for helvede, mand.